I Thailand der har vi jo mange forskellige dyrearter. Og dem der her i billedet, det er dem der hedder kwai. Kwai det betyder jo bøf, og det er dem der laver markarbejde i gamle dage. Men nu her, der får de bare lov til at gå og drage væk sammen med hende der har. Ja, hvad er det så? Hvad er det så? Der er længe.